særlig og meget hjælpsom mand. Her kommer postmand Per! Her er Per, postmand Per, i sin bil med sin lille kattemil. I bøsser, eller hvad? Per, postmand Per. Det er ikke det. Det er lige meget. Og alle dem, han kender. Postmand Per er en meget hjælpsom mand. Han kører i sin bil dyrkår med sin kat i min. Efter jeg smiler er død. Han kommer måske. Han har brev til dig, han banker på. Og ringer på. Her er post på landet, men der kan så meget andet.